Omkring 385 millioner børn lever i ekstrem fattigdom. Men hvad er ekstrem fattigdom? Jo, man kan forklare det sådan her. Hvis man lever i ekstrem fattigdom, så svarer det til, at du har under 13 kroner at bruge om dagen. Det vil altså sige, at du her i Danmark lige præcis vil have råd til at kunne købe 1 liter mælk. Prøv lige at forestille jer det. En anden af grundene til, at ikke alle børn har det godt, er, at de ikke kommer i skole. Faktisk er det sådan, at 1 ud af 10 børn ikke har mulighed for at komme i skole. Så tænker du måske, yes mand, gid det over mig. Jeg skulle have en ekstra fridag, men det er bare ikke sådan det er. For børnene sidder ikke derhjemme og hygger sig. Nej, mange af de børn, der ikke går i skole, de arbejder i stedet for. Og det er tit med farlig arbejde, som ikke er godt for børn.